kommer du, Karoline? Slap nu af. For det er jo sådan et bane, vi begge to godt kan lide. Det kunne sgu da også være fedt, jeg mener. Ja. Men altså, jeg får bare lidt... Ej, hvad er det? Altså, det minder lidt om sådan en madpakke, jeg engang selv har haft. Vi kan da bare se, hvad det er. Ja. Men altså, der står jo også Camilla på den. Altså, tager du pisse eller hvad? Jeg kan ikke fatte, du er et miljøsvin. Altså, jeg kunne ikke finde på at kaste den, vel? Jeg skal lave sjov. Skal vi åbne den, eller? Ja, for jeg har ikke lagt den. Ja. Okay, så åbner jeg den. Okay, der ligger sedler i. Camilla, ikke løb, når det bliver for meget. Du er poetisk, hva' Camilla? Nej, stop det der. Det er ikke mig. Det er ikke Slap dog af. Drop det. Lad os gå videre. Men altså, hvad stod der på de andre sedler? Var der navne på? Altså, vi kan da godt tjekke det. Så det er ude af verden. Der er en bænk herovre. Men fint nok, men det er altså virkelig ikke mig, der har lavet det. Det er det ikke. Men altså, hvad skal det så betyde? Ja, det ved jeg ikke. Men hvorfor skulle jeg skrive sådan noget til mig selv? Prøv lige at høre den her. Vogt dig fra fremtiden. Men der er jo flere. Vælg dine mennesker med omhu. Vær tro mod dig selv. Altså, hvad er det her for noget pis? Altså sådan 4 moduler sted, det drikker. Jeg havde kun 3. Hvad snakker I om? Ikke noget særligt. Jeg har tænkt på noget. Det var da lidt mærkeligt, det der i går. Altså det med klassen? Altså ikke sådan, jeg snakker om. Men var det ikke lidt mærkeligt, der stod et navn på? Altså, jeg synes bare, det er noget pjat, fordi jeg ved, det er jo en af jer, der har lavet det. Altså, jeg kan jo se, det er en af jeres håndskrift. Det er i hvert fald ikke mig. Nu bare man kan længere ud, det bliver bare mærkeligere og mærkeligere. Ej, nu gider jeg ikke det der mere. Det er ikke sjovt, det der. Det er det ikke. Det gider jeg. Nej, hallo Camilla. Lad nu være med at gå. Kom lige tilbage. Ej, Camilla! Camilla! Kom nu tilbage! Altså, hvor blev hun af? Jo, Camilla, kig derfor! Camilla! Jeg forstår slet ikke, at det kunne ske. Men tror du, hun er okay? Hvem er dem? Ja, altså Camilla, hun ligger på intensiv. Jeg ved godt, Nicole er derhjemme, men altså, hun kunne ikke have stoppet hende, og der er ikke noget, hun kunne have gjort anderledes. Du tror ikke, der er nogen sammenhæng, vel? Hvad? Men det her, og det der skete. Har du gemt en af dem? Hvorfor har du gemt dem? Til at starte med troede jeg bare, det var sjovt, og så skete der rent faktisk noget. I kan ikke ændre skæbnen, kun jeres valg. Jeg kan slet ikke huske den her nede ved skoven. Det er jo flere dage siden. Har du bare holdt på den? Jeg troede, det var godt at have bevis på sådan en mærkelig stunt, Camilla hun prøvede at lege. Men der stod på hendes, hun ikke måtte løbe. Og så løb hun direkte ud for en bil. Men Karoline, der kan jo ikke være en sammenhæng. Hvordan kan du være så sikker? Jeg tror ikke på sådan noget overnaturligt. Altså, man vælger jo selv, hvad man gør. Jeg tror, der er en sammenhæng. Men hvis der er det, så kan vi jo ikke ændre, hvad der står på dem. Vi bliver nødt til at prøve, altså... Jamen... Skæbnen kan ikke virke sådan. Jeg mener, Camilla, hun lyttede jo ikke til os, da vi sagde til hende, hun skulle stoppe. Der må være noget, vi kan gøre. Jeg ved det ikke. Du gør mig mega bange med det der, Karoline. Jeg kan ikke fatte, at Camilla er død, og Nicole er ikke engang mødt op. Karoline, hun er jo bare mega bange, og det er jeg i bund og grund også. Jeg forstår det ikke. Jeg sagde til jer, at de der sæder, de var et barsel. Lige siden de kom ind i billedet, der kunne ske dårlige ting. Altså, hvad gør vi?
Jeg ved det ikke. Jeg bliver ved med at tænke på, at måske skete der noget med Camilla, fordi at hun prøver at modarbejde det, eller måske skete det, fordi hun ikke prøver at modarbejde det. Caroline, det bliver alt for komplekst for mig. Altså, kan vi ikke gøre et eller andet og skille os af med dem på en eller anden måde? Jeg vil bare have dem ud af billedet. Jeg tror, jeg kender et sted. Vi bliver nødt til at gøre det her. Hvad hvis det gør det værre? Jeg kan ikke tænke på mere nu. De skal være væk. De skal ud af verden. Det kan ikke være rigtigt, at de skal bestemme noget i vores fremtid. Jeg synes, vi skal gøre det sammen. Ja, det er nok ret.